Her vil jeg strikke det, jeg kalder en båndtog. Og grunden til, at den hedder en båndtog, det er ligesom, at der er ligesom et bånd i hver sin side af tåen. Og den her er så også strikket nedefra og op. Her gør jeg det, at jeg slår op på min 80 rundpind. Jeg har lavet en enkelt maske, helt almindeligt. Og så har jeg en endetråd på cirka 30 cm. Mere skal den altså ikke være. Nu skal jeg slå 8 masker op på hver sin pind, og det er en helt anden måde, man slår op på end normalt. Jeg tager min endetråd, den korte på pegefingeren, og den lange tråd på tommelfingeren. Og så holder jeg ligesom fast på trådene med de andre fingre. Og så tager jeg tråden fra pegefingeren under pindene op på forreste pind. Tommelfingeren under, op på bagerste pind, ind i midten. Pegefingeren under og ind mod midten. Og det gentager jeg skiftevis med pegefingeren på forreste pind, tommelfingeren med en maske på bagerste pind. Og nu kan I se, nu har jeg fået 4 på hver. 5. 6. 7. Og 8. Den sidste kommer på forreste pind, for vi starter med vores knudeopslag. Og den sidste, den sidder med, nu faldt den af, så tager vi den lige igen. Den sidste sidder med endetråden, så derfor er den løs. Nu vender jeg så mit arbejde. Holder stadigvæk maskerne op mod mig selv. Tager den lange, altså strikketråden, på min pegefinger, så jeg er klar til at strikke. Holder med min tommelfinger på endetråden, fordi I kan også se, at den er løs. Hvis jeg skal strikke den, så skal jeg lige holde på den. Og så hiver jeg den bagerste pind ud til højre. Eller nederste pind. Og så strikker jeg så de øverste 8 masker. Og når jeg har strikket den først, kan jeg godt slippe med tommelfingeren. Så vender jeg. Trækker eller skubber den ene pind igennem alle maskerne. Går klar med strikketråden på pegefingeren. Hiver den nederste pind ud til højre. Og så her på anden pind, den første maske, som er knudeopslag, den tager jeg bare løs af. Og så den næste kan I se, at de der sidder her, de er drejet. Sådan er det ved opslaget. Så der bliver jeg nødt til at strikke dem bag ind, altså drejet ret. Så strik dem ind i bagerste maske. Det var den ene omgang med de 16 masker. Og jeg strikker lige en omgang til. Sørg for at vende ret siden af arbejdet op mod dig selv. Skubber den ene pind ind. Det er godt at have nogle pinde, der ligesom hvor garnet glider godt på. Og så hiver den anden ud. Og så strikker jeg så de 8 på den ene side. Vender. Skubber pinden ind. Hiver den anden ud. Og strikker de andre 8. Så vender jeg igen. Skubber pinden ind. Nu er jeg så klar til at starte og lave udtagning. Sørg lige for, at min endetråd kommer væk, så jeg ikke kommer til at strikke med den. Og her gør jeg det, at jeg strikker 2 ret. For at få mit bånd her i den ene side. Og så strikker jeg en udtagning ved at samle den op, sætte op på pinden og strik ind i bagerste lænke. Jeg kalder den venstre udtagning her. Og så strikker jeg så her
over til de sidste 2. Her samler jeg så længden op og sætter den op på, og så strikker jeg den ind i forreste lænke. Den kalder jeg så højre udtagning. Og så strikker jeg 2. Det vil sige, at jeg har taget 2 masker ud på den her side. Jeg vender. Skubber pinden ind. Og hiver den anden ud. Nu er pindene ligesom begyndt at kan ligge oven på hinanden. Det er det, der er vigtigt. Og så strikker jeg igen 2 ret. Laver en venstre udtagning. Samler op. Strikker ind i bagerste lænke. Strikker over til de sidste 2. Og jeg samler den op. Sætter den op og strikker ind i forreste lænke. En højre udtagning. Og strikker de sidste 2. Nu tager jeg ud igen. Og det gør jeg ligesom de samme steder. Strikker 2 ret. Og her laver jeg en venstre udtagning. Samler længden op. Og strik den i bagerste lænke. Over til de sidste 2. Her samler jeg længden op. Sætter den op. Og så strikker jeg den ind i forreste del af lænken. Vender igen. Strikker 2 ret. Samler længden op. Og strik ind i bagerste lænke. Og strikker over til de sidste 2. Samler længden op. Og strikker ind i forreste lænke. Jeg laver de her udtagninger. Nu har jeg lavet 2 gange udtagninger. Så jeg startede med 16. Så kom jeg op på 20. Nu er jeg oppe på 24. Nu proppede jeg lige endetråden ind i midten, så den ikke driller mig. Det her det gentager jeg, sådan så jeg i alt tager ud på 8 omgange. Sådan så jeg får 48 masker. Nu har jeg så lavet de 8 udtagninger til 48 masker, og så har jeg strikket 2 omgange rundt med de 48 masker. I kan også se, at nu kan man sådan se, at den begynder at forme sig sådan lidt. Jeg vil nemlig gerne have sådan lidt en runding på den her 2. Og nu laver jeg så den næste udtagning. Og det gør jeg jo fuldstændig som før. Altså strikker de 2 ret. Og laver min venstre udtagning. Jeg strikker over til de sidste 2 her. Så vender jeg. Og så gør jeg det samme her på den anden side. Og så kommer jeg op på at have 52 masker. Og så strikker jeg igen 2 omgange med de 52 masker. Jeg fortsætter med mine udtagninger, sådan så jeg har lavet 2 udtagninger, hvor jeg har haft 2 omgange imellem. Hvor jeg altså har strikket over alle masker 2 omgange, inden jeg lavede næste udtagning. Og ved den sidste udtagning, der har jeg strikket 3 omgange.
Og det er det, der giver, hvis I ser, at den sådan på den måde runder meget fint, så den sådan bliver sådan mere afmålt i forhold til ens fod. Så jeg har altså strikket 11 udtagninger, de 8 på hver omgang, 2, hvor jeg har 2 omgange imellem, og den sidste, hvor jeg havde 3 omgange imellem. Og så kan I så se, at det er så mine 2 tæer.